så de skal passe på, at de ikke bliver for skuffet over ikke at nå top 6. Og så skal de gøre sig klar til de her drabige kampe, som kommer. Det er også lidt for tæt, det er lidt for tæt ovenover, ikke? Og stærke hold som OB og Horsens, ikke? Nordsjælland til at heller ikke helt være med i top 6. Men du har de der hold ovenover, som også selvfølgelig også vil hente point til. Jeg tror ikke, de når at komme ned. Selvom vi glæder os rigtig meget til forårssæsonen i Superligaen, så sker der altså noget over i det amerikanske, som udkonkurrerer det en lille smule på søndag. Det er nemlig årets største sportsbegivenhed. Super Bowl på TV3 Plus. Patriots i Super Bowl! Glæd dig til en helt fantastisk og magisk aften. Super Bowl. Et show, man ikke vil gå glip af. Rams er i Super Bowl! Super Bowl. Søndag fra kl. 22. Direkte på TV3 Plus. Og her handler det altså stadigvæk om fodbold, og vi var kort inde på AGF tidligere her til aften. Der var jeg næsten ikke ved at, der kunne næsten ikke holde jer tilbage. Det er også et spændende transfervindue, de har haft i den her vinter. Måske også lidt fordi deres sommervindue ikke gik, som de havde håbet på. Det er ingen tvivl om. Altså det er et rigtig stærkt vindue. Det kommer bare et halvt år for sent. Det er slet ingen tvivl om. Når man ser de klubber, som de konkurrerer med, OB, jamen det transfervindue, som AGF har nu, det havde de altså for et halvt år siden. Så i forhold til top 6, så tror jeg simpelthen, det kommer for sent. Altså, man må bare rose PC. Det er altså kvalitetsspillere, den her. Vi har allerede været inde på Patrick Mortensen og Frederik Tinger og Alexander Munchsgaard fra Midtjylland. Ja, det er en rigtig god højre bakke, når man turer forbi Lyngby. En offensiv, teknisk god. Du ved, du har Mikanovic. Jeg synes, Munchsgaard er en anden type. Men måske lidt mere, i virkeligheden lidt mere velovervejet i selve spillet. Men det der, det er jo en ung spiller. Jeg synes, i det øjeblik, du henter en, hvad skal man sige, erfaren ung spiller ind, jamen så har du allerede gjort det godt. Han er overgang 97, hvis han er 21. Jeg synes, det er godt set. Ja, jeg synes jo, han er en tæt på en tro kopi af den venstre side i Kasper Højer. Jeg synes, at han er god offensiv, og så slår han en fantastisk indlæg, ham med Munchsgaard. Det gør Kasper Højer også. Så kan man jo gå et par linjer ned og se Patrick Mortensen, som han står med nærmest allerede derinde og venter på de indlæg. Og ligesom Kasper Højer, så kendte han jo ofte David Nielsen fra sin tid i Lyngby. Man må også formode, at der er et link der. Det blev aldrig rigtig godt for Per Kanstrup i AGF, som er taget videre til Tyrkiet. Hvad var der gik galt der? Ja, det er bare noget andet at spille i AGF, end det er at spille i Sønderjyske. Og jeg synes allerede i slutningen af Sønderjyske tid, at han havde tendenser til ikke at være den store leder. Der var måske for meget, han skulle koncentrere sig om sig selv. Jeg synes, der var meget uro omkring ham i AGF, og der er jo generelt meget uro i AGF, og det tror jeg måske har været et lidt større chok for Per Kanstrup at komme til så stor en klub. Ja, han er jo ellers en meget rolig fyr, når man så møder ham uden for banen. Hvad der sker, når man tager den der hvide AGF-trøje på? Jamen, jeg tror, at som i store klubber, altså alt den snak, alt det, der sker omkring dig, den måde folk med begejstring i øvrigt taler med dig om AGF, det kan godt være med til at præge dig lidt, især hvis du ikke har været helt vant til det på det niveau. Der er AGF altså en meget speciel klub. Jeg var der meget kort i slutningen af min karriere, 3 måneder kun. Nok til at vinde en pokalfinale, men det skal med. Men jeg kan huske det der med, at jeg egentlig tænkte, okay, jeg kom fra andre, hvor man også talte fodbold hele tiden. Jeg tænkte, okay, der banker altså et fodboldhjerte i den her by. Og det bemærker du sådan her, også når det går dårligt. Og det skal Patrick Mortensen jo få kræfter med noget. Ham du fik sendt til AGF, for alligevel at sige, det går så ikke helt bedre, men du råd dem til at kigge lidt nærmere på ham. Her har vi nogle mål fra hans tid i Lyngby, inden han altså tog til Sarpsborg i Norge. Ja, og også det der med, at du har en angriber, som beviser sig jo på det her tidspunkt i Lyngby. Og man tænker, ja, okay, det er Lyngby, men så går han via den norske liga. Og Kenny Mille og jeg, vi sad og snakker, hvor god er den norske liga så. Men den er også blevet bedre, ligesom Superligaen er blevet det. Og det, han leverede derop, det var rigtig mange mål og kæmpe stor stabilitet. Og hvis du kan få en angriber, og jeg vil også sige en dansk angriber, som er stabil, som leverer, og som har værktøjer og redskaber. Han kan spille med ryggen til mål, han kan løbe dybt, han kan lægge af, han kan score ud og hente ham, hvis ikke han er for dyrt. Ja, men det var jo ikke svært at se, at de manglede en angriber i efteråret hos AGF, og fansene har skrevet på en angriber. Nu har de så fået ham. Hvis man så kigger på resten af holdet,
Er der nogle steder, hvor de er lidt svære i øjeblikket? Nej, jeg synes, det ser altså... Nu vil jeg lige sige til Patrick Morten, altså noget af det bedste, han kan gøre, det er at score i de første på kampen. Nu var jeg over at dække KMB Cup, og der blev han jo modtaget af de her AGF-fans, og de var endevilde. Altså, så der er allerede store forventninger til ham, og det er også en af de ting, der er kommet til. Og så kan det hurtigt gå den anden vej i Aarhus. Det kan det altså. Men nu må man se, altså fremtidsmæssigt i forhold til det, du spurgte om, jamen, der er det jo Nicolai Poulsen, de har hentet ind for sommer. Han kunne jo godt se som en erstatning for Diarra, en bedre boldspiller, som også skal spille bolde frem i bag. Jeg tror, de var mere ved at miste faktisk i række, fordi han var ligesom et, i hvert fald på rygtebasis, et tema til at forlade klubben. Jeg synes egentlig, at han er en rigtig god spiller, som du så selvfølgelig kan sende videre senere. Og det er også godt købmandskab, synes jeg. Man henter lidt en anfører for en rival, men også det her med en spiller, man ved, der passer ind på denne her midtbane. Jeg skal måske lige sige, Nicolai Poulsen, jeg tror faktisk ikke, at den er bekræftet nu. Han er selv ude og sige, at han ikke helt ved, hvor det der med AGF kommer fra, men det står rigtig mange steder, at det er AGF, han lander i til sommer. Er det sådan det sidste svage punkt, de har i forhold til at forstærke sig AGF? Ja, det kan jo altid blive bedre, men inden for deres rammer, det er også derfor, jeg har dem på en anden plads, som de har, det er også inden for deres rammer at hente de profiler, som de har gjort. Der synes jeg, de har gjort det godt. Jeg synes, de er ved at få samlet en superspændende trup, og jeg synes virkelig, de køber ind på den her top 6. Og hvis der er noget, der er vigtigt for AGF, så er det altså også den her top 6. Lad os bare lige hive stillingen frem igen. Det bliver lidt af et forår for Dan Nielsen og hans tropper. Nu spurgte jeg om det samme med Søren Hedskegaard. Ser AGF inden? Jeg ser AGF ude for top 6. Det gør jeg. Som jeg nævnte lige før, jeg tror, de kommer for sent, de her signings. Og der er mange hold, de skal forbi. Jeg ved godt, der er få point, men jeg tror ikke på det. Som du ser det, Per, hvad er det, de skal lægge på for overhovedet at have en chance for at komme i top 6? Jamen, det er jo vel i virkeligheden, vi ser det jo også her med 22-25 mål er bare lidt for lidt i 20 kampe. 5 sejre, også for lidt i 20 kampe. Så det er klart, at jamen, altså, de skal have en god start, og så skal de bruge medvinden fra AGF. Enormt vigtigt, som sagt, Patrick Mortensen får scoret, at spillet måske ser lidt anderledes ud, og også definitivt. Det vil sige, hvis du kan få det med dig, så er der, hvor meget var det, vi så? 4 point op, ikke? Det er inden for rækkevidde, vil jeg sige, ikke? Men vi har hård konkurrence. Jeg kan jo godt lide de der sjove transfers, der kommer på sådan en sidste dag. Ved du, hvem der er tilbage i Premier League? Peter Crouch. Det er nemlig Peter Crouch, der er fra Stoke. Han er blevet 38 år, en markant handel, som man altså kan gå ind og læse om inde på TV3 Sport. Det kan man så gøre, imens vi holder en pause og afvikler nogle reklamer. Når vi kommer tilbage, så skal vi vende Brøndbys transfervindue.